Hey YouTube igen. Vi spiller jo Pokémon White version. Ja. Ja, vi var vinter. Ja, det kan jeg godt huske. Og vi var nået hertil. Hvad vil du? Ja, så kommer vi til dem igen. Det kunne jeg faktisk ikke huske, for at jeg spillede det. Så, ja. Jeg kan faktisk ikke huske en skid. Jo, jeg kan kun huske én ting om anden boss liga ting. Nå. Lad os finde ud af, hvad de vil. Okay. Det ligner altså lidt, der er en bro derovre. Jeg er ikke sikker, men det ligner altså lidt. Nå, nu fik man noget af en. Hey. Jeg tror, det der til drengen. Det der er den grønne. Det der det er professoren, og det er mig. Jeg har lækkert hår. Okay. Jeg er jo på en månebro. Vi er ved første bossby. Jeg mener styrkeleder. Ej, jeg er der ikke helt lige nu. Jo, der er styrkeleder. Nej, der. Jeg tror, det er healcenteret. Ja, det er healcenteret. Hvordan kommer jeg derind? Hey, der er ham, der er manden. Jeg tror, jeg skal starte med ham. Nu kan jeg faktisk huske en ting, men jeg siger det ikke. Undskyld. Undskyld mig, men jeg ved godt, hvad det er. Og jeg har faktisk en idé til min sæson 2. Der kan jeg spille med den grønne drage. Jeg ved ikke rigtig, hvad den hedder. Jeg mener Emerald. Her kan man blive healet. Jeg skal nok blive healet så. Det her healcenter, det minder ret meget om Soul Silver healcenteret. Der er jo 2 trapper der og der. Du ved, der. Men der er bare én ting. Der er ikke det der hemmelige lokale. Og i Soul Silver er der et kort, der er der så en kæmpe verdensområde ting. Og her er den der PC, det er en boks, hvor man kan lægge sine Pokémoner ind, som man ikke har brug for. Og PC. Ja. Og hernede kan man købe. Så det er bare et stort Pokécenter, hvor man kan købe Pokéballs og alt det der. Bare et stort sted. Nu kan jeg prøve at vise jer, hvad jeg mener med det store verdenskort. Jo, jeg skal jo først klare første... Eller, jeg ved måske ikke, hvordan jeg kan komme der. Hey! Jeg tror nok... Nå jo, nu kan jeg huske det. Nu kommer der ballade. Det lederen.
Der er 3 af dem der. Der er mange slørminer nok. Jo, jeg vil gætte på, at de vil prøve at tage byen for os. Det er bare noget, jeg gætter. Ja, hvor er jeg? Nu skal jeg kæmpe mod ham der med miner nok. Nå, jeg skal kæmpe mod ham. De der 2, de vil hjælpe mig på vej. Ham kommer jeg bare til at kæmpe mod som en træner på en måde, kan man sige. Så er der god film. Wow. Jeg håber, det er XP'en værd. Jeg mener sådan, at jeg får god XP. Og det fik jeg jo på noget. Hvor skulle han nu hen? Og hvor skal du nu hen? Ellers skal I bare gå fra mig. Nej, de er væk. Men jeg tror først lige, jeg skal heale mig. Jeg tror, jeg skal heale, fordi der er på en måde lidt lang vej til første liga-ting. Ja, jeg siger bare liga. Tak fordi du bukkede for mig. Jeg er en stor ære. Nu siger jeg en ting. Men nu får vi løbesko. Ja, jeg tror, når jeg har fået løbesko, så vil jeg helst stoppe. Hey, mom. What's up, man? Vil du have lidt hasher? Hvordan kom du så hurtigt her? Det er lidt skræmmende. Running shoes, eller hvad det nu står. Nu kan jeg løbe. Man skal holde bag noget, og så kan bare løbe. Jeg glæder mig til at få cykel. Nu kan jeg løbe. Er du en træner? No. Men jeg tror, det er på tide at stoppe, så vi ses YouTube. Vi ses snart igen.